Leif Davidsen er aktuel med endnu en roman, De gode søstre, om spionage, tidligere Østfront-frivillige og Balkan i 90'erne. Hvad mener Leif Davidsen selv om opgøret efter den kolde krig? Det svarer forfatteren på i Deadline lige om lidt. Først skal vi møde motormanden Jens Nielsen. Jens Nielsen fra Silkeborg har kørt 28 Monte Carlo løb. Han har kørt race i over 60 år. Mit første løb, det var en trial, hvor man kører ud i terræn, der er nogle forfærdelige opblødte veje. Og så gælder det altså bare om at gennemkøre en vis distance hurtigst. Og hvordan det gik, det husker jeg som ikke engang. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg i hvert fald var særlig godt placeret, fordi mit materiel på det tidspunkt, det var ikke sådan rigtig konkurrencedygtigt. Jeg har kørt mest Ariel, men det startede også med, at jeg kørte Nimbus. Men man kan jo godt se, at man kan faktisk godt køre Speedway på en Nimbus. Det er det, der sker der i hvert fald. Og jeg har kørt et par gange. Både på Gladsaxe Speedway, og jeg har kørt på Charlottenlund Travbane, jeg har kørt på Amager Travbane. Både solo og med sidevogn. Det var jo sådan dengang, der var det ikke nær så professionelt, som det er i dag. Men brugte faktisk sin gadecykel til at køre race med. Når vi nu skulle til Aalborg, som vi har været den dag her, så kører man hjemfra på cyklen. Og for mit vedkommende, det var med sidevogn hjemfra med alt værktøjet og når man så kom derop, så tegnede man først med sidevognen, så spændte man sidevognen af, og så tegnede man solo. Og når man skulle til, og så omvendt, når man skulle køre løbet, så kørte man altid først solo. Og jeg har åbenbart haft en heldig dag, fordi man kan se, at jeg har sat banerekord. Det får man 100 kroner for, åbenbart. Og jeg vandt et handicapløb, det får man også en 100 kroner selv for. Og så har jeg vundet sidevognsløbet, en første præmie til 100 kroner. Og en klassesejr i klassen for 700 kubik cykler. Og så har jeg også fået en 100 kroner selv for. Og så for ligesom at runde af til 500, så har jeg taget et kuvert med, som, hvor der var 100 kroner i startpenge, altså for at komme derop. Så det var en indbringende dag. Dengang vil jeg tro, en motorcykel, den kostede 3.000. Det er min far og mor. Jeg synes, det er sådan et skønt gammelt billede, det her. Og jeg ville frygtelig gerne have haft den motorcykel i dag. Den koste mange penge. Det er ikke fordi, jeg tror, det er ligefrem en oplevelse at køre på sådan et apparat. Men det var det jo nok dengang. Man kan se, den har boldhorn, og den har karbillygt, og den har remtræk. Og jeg tror sgu ikke, den er mere end 250 kubik tænder med. Så den har haft nok at gøre med at trække rundt med, i hvert fald når min mor var bagpå, for hun var et godt til. Jeg husker så en dag, han skulle i byen, så sagde jeg til ham, må jeg tage en tur på din motorcykel, hvis jeg kan få den? Ja, hvis du kan starte den, sagde han. Og der tror jeg, jeg var 11 år dengang, og jeg kørte på den hele dagen. De der udklip, det er fra fire forskellige aviser. Der blev jeg påkørt af at fisker, og jeg lige ved at stå af. Og der er jeg kommet lidt længere ned, og der er jeg midt i en bagnens koldbøt. Og så er jeg ved at rejse mig op igen. Det var til DM-løb over i, på Odense Travbane. Hvad er den her, du kørte med? Jamen, det ved jeg sgu ikke, hvad det er for noget papmaché. Det er i hvert fald ikke sådan noget, man ville. Men den er meget sjov at gemme, og den minder lidt om gode, gamle tider. Den er fra før krigen. Det blev ved med motorcykel.
helt ind til 58, hvor jeg kørte det sidste løb, og hvor jeg så var begyndt at køre bil i stedet for. Det var mit første Monte Carlo løb i 1961, som jeg kørte i sådan en flad folkevogn. Jeg har deltaget i 28 fra 1961 til 1992, hvor jeg kørte sidste gang. Jeg har gemt alle reglementer fra de løb, der er kørt. Ja, jeg har gemt mange ting. Det er fra 1976, hvor jeg i Monte Carlo Rally vandt Raoul Boss. Ved den lejlighed, så kommer man jo op på slottet og skal have overragt sin præmier. Og ved den lejlighed, så afspillede de jo den danske